navn er Kenneth Sørensen, og velkommen til Tweak.dk. Så skal vi igen i gang med lidt med vores X79-system, og jeg ved godt, det er et godt stykke tid siden sidst, men de videoer, jeg havde optaget, de gik desværre tabt med et harddisknedbrud. Så jeg har desværre ikke videoen, hvor jeg viser udtømningen af systemet længere, desværre. Og det er jeg selvfølgelig noget kun træt af, men jeg håber, I overlever. Og I kan jo selvfølgelig også se her, og det kommer jeg også nærmere ind på senere, hvordan systemet det ser ud nu, for der er blevet lavet en rimelig god del om på slangeføringen. Jeg har også fået tilsendt nogle kabler fra, hvad hedder de, fra Case King, nogle Bitfinex extension kabler, og der er nogle SATA strøm og 8-pin EPS, det er den, der skal sidde heroppe til CPU'en. Og der er nogle SATA datakabler, 4 styks. Og der er nogle, der er 2 styks 3-pin forlængere til blæsere. Dem kommer jeg også nærmere ind på senere, hvad de skal bruges til. Og så har jeg 2 styks ja, hvad hedder sådan nogle? De hedder ikke lyssplitter, men en fanheader til tre. Det var den der. En fanheader til tre fanheaders. Dem har jeg også 2 stykker af. Og så har jeg en 24-pin ATX, selvfølgelig. Jeg mangler stadigvæk at få til grafikkortet her 2x6-pins PCIe-strøm. Og så har jeg noget hvidt spraymaling her, og noget klarlak, og det skal simpelthen bruges til alle delene, I kan se her. Så kabinettet der er sådan set næsten skrællet for dele lige nu, fordi alt det her, det skal males, så det har jeg selvfølgelig skruet af. Og det er 5,25 bagkopperne. Det er det mesh, der var foran. Det er de lister, der løber hele vejen omkring kabinettet. Og så er det front- eller topcoveret, hedder det. Undskyld. Og der skal jeg selvfølgelig bruge det her spraymaling til at male det hvidt. Og så har jeg fundet på en ny løsning til strømforsyningen. I stedet for at skal til at lave noget selv, så har jeg simpelthen bare købt i mit lokale byggemarked 2 vinkler, eller vinkeljern hedder de. Og det skal selvfølgelig også males hvid for at se bedst muligt ud. Så der skal lige bores et par huller i 5,25 tommer pladserne, så de kan blive skruet fast. Og hvis så vi lige får flyttet alt det her, så kan jeg lige hurtigt vise, hvad jeg har lavet med kabinettet. Jeg skal lige over og se, om I kan se, hvad der foregår. Det kan I godt. Og som I kan se, så er der altså blevet lavet rimelig meget om på, hvordan det hele det ser ud lige nu. Radiatoren hernede, den blev som sagt vendt om, og blæserne de er kommet ned i bunden af væren. Og så er der faktisk blevet ført nogle slanger over bagved. Hvis jeg lige vender kabinettet om. Og husk på, der er ikke blevet lavet noget som helst kabelføring endnu. Men så kan du simpelthen se, at der er slanger her, og der er slanger her. Og slangen her, det er så udgangen. Og jeg har selvfølgelig sørget for, at sidepanelet, det kan sættes på, når jeg kommer så langt. Og dem her, de bliver flyttet. De skal sådan set helt fjernes, så det kan jeg lige så godt lige op til at gøre med det samme. For dem skal jeg ikke bruge. Og så for mig i hvert fald, jeg ved ikke hvad I andre synes er gode grunde selvfølgelig. Men der ser det altså noget bedre ud i fronten. Og der går det så herinde bagfra og op i radiatoren herover inden bagved, det kan du faktisk ikke engang se. Og så fra radiatoren her ud i CPU-blokken, GPU-blokken,
og fra GPU-blokken til radiatoren her i bunden, og fra radiatoren her i bunden, og så om bagved og op i reservoiret igen. Så det er sådan set, hvad der er sket indtil videre. Videoen her, den ville have været blevet noget kun længere, hvis jeg havde haft udtømningsprocessen også. Men det har jeg desværre ikke. Men skal vi ikke sådan så småt begynde at sætte lidt kabler i? Så blev det meste af kabelføringen faktisk lavet. Jeg har fået sat 8-pin EPS. Jeg har fået sat 24-pin ATX og 3 statorkabler. Der skal muligvis bruge et fjerde, men det ved jeg ikke helt nu. Og jeg har fået sat on-off og harddisk LED og aktivitets LED og hvad fanden har vi ellers. Og så har jeg sat en USB 3 i. Jeg har fået sat strømforsyningen fast, og der var faktisk nogle huller i kabinettet, som jeg kunne bruge. Så der behøvede jeg simpelthen ikke at bore nogen selv. Yay. Og så har jeg lige en ting her, jeg lige skal have sat til, kan jeg se. Det er ikke den mest elegante måde at gøre det på, men det er sådan, jeg lige gør det nu. Og så går jeg og venter på, at der kommer nogle nye RAM. Stadigvæk Kingston Hyper X. Men den her gang, der skal det altså være dem, der er sort. Så der kommer også nye RAM i maskinen. Og så som du kan se, så har jeg ikke hvide kabler på grafikkortet. Så der skal jeg lige have købt nogle forlængere kabler dertil også. Så det kan komme til at se ordentligt ud, for det der er det lige noget et eller andet, der er løgn. Så ja, det næste, der sådan set skal ske, det er, at den lige hurtigt skal fyres op for systemet, for at se efter, om det hele det virker, som det skal, og det skulle det jo sådan set gerne. Det har virket før. Så, men jeg vil lige prøve at sætte noget strøm til. Hvis jeg nu smidt kablen kan nå. Jeg så nemlig, der kom noget luft i systemet tidligere, på grund af, at jeg lige skulle have kabinettet vendt om. Sådan der. Og som du så kan se, så faldt vandstanden en lille smule. Og så kan jeg se, at fan-controlleren her i selve kabinettet, der er et eller andet, der ikke virker, som det skal. Så det skal jeg lige have fundet ud af også. Så det vil jeg lige finde ud af. Så slukker jeg lige for jer imens.
Så er jeg tilbage igen, og jeg fandt ud af, at det var fan-controlleren, der, som jeg havde regnet med, var gået til. Den kunne åbenbart ikke håndtere de blæsere, så den er faktisk intet mindre end eksploderet lige her. Og jeg er faktisk meget forbavs over, at jeg ikke kan, eller at jeg ikke har hørt, at den gjorde det. Så indtil videre, så må jeg nøjes med en Molex-løsning. Systemet kommer til at larme en hel del mere, men det er der ikke noget at gøre ved. Så prøv lige at fyre op for det igen, så I kan høre, hvordan det larmer. Og faktisk så er det ikke engang så slemt, som jeg havde forventet, men det kan bestemt godt høres systemet. Så nu er jeg sådan set begyndt at sætte sidepanelet på bagsiden herover, så I kan se, at det altså også kan lukkes. Så jeg lukker ned igen. Så vender jeg lige rundt, sådan der. Og der er lige nogle kabler her, der lige skal gemme sig vejen også. Og så lægger jeg kabinettet ned. Selvom man har vand i, så kan man altså godt lægge kabinettet ned. Og så flytter jeg lige kameraet lidt. Sådan der. Og så vil jeg lige med det samme sige, at det er ikke nogen nem opgave at få kæmpet eller sidepanelet på, men det kan det lade sig gøre. Og det der lige nu er problemet, det er faktisk kabler, det er slet ikke slangen. Sådan der. Og skruerne i. Op med det igen. Så skal I selvfølgelig også lige sådan der. Og jeg kan så se igen, at nu er der altså lige kommet lidt luft i, fordi jeg har haft det lagt ned, så jeg tænder lige igen. Sådan der, og det næste, så skal ske, det er, at jeg skal have fat i en ny fan-controller, og der er jeg faktisk allerede i gang med at finde ud af, om jeg kan få en, så det skulle da gerne komme styr på. Og så skal jeg have fået fat i 2x6-pin PCI-kabler hertil, og jeg skal have de nye RAM, og så er det faktisk det. Nej, det passer ikke. Der skal selvfølgelig males en masse også. Men jeg går og venter på, at der ikke blæser så meget, fordi det er umuligt for mig at komme til at male udenfor, før det stopper med at blæse. Jeg har ikke noget sted, jeg kan stå i læ.
Så systemet det er sådan set køreklart nu, men der mangler som sagt lige de her ting, for at det bliver færdigt. Så ja, endnu en gang, husk at tjekke cooler kit ud. De har altså alt, hvad du skal bruge til din vandkøling. Og har de det ikke, så kan de med al sandsynlighed få det hjem til dig. Og Michael Guje, som han hedder, ejeren af Cooler Kit, han er altså en rigtig, rigtig, rigtig flink fyr. Så du skal ikke tøve med at kontakte ham, hvis der er noget, du mangler. Han er super flink. Så tak fordi du så med. Vi ses.